Og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og så ny, hej og velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave goodiebox anmeldelse for december måned. Og ja, jeg vil hurtigt nævne noget, fordi at som I nok har lagt mærke til, så har jeg ændret min stil en lille smule i mine videoer. Og jeg tror, at den stil, jeg kører lige nu, det vil jeg gøre for nogle af mine videoer. Så hvis I ikke har lagt mærke til det, så zoomer jeg nogle gange ind på produktet. Altså sådan helt vildt tæt på. Og det er så, man får at kan vise jer produktet bedre. Det kommer dog kun til at være for min unboxing, fordi forhåbentlig har I set min unboxing af den bestemte boks eller pose, jeg laver. Så her der anmelder jeg dem bare og fortæller, hvad jeg synes om produkterne. Så I har sådan set set dem tæt på. Jeg gør som altid efterlader den her op, sådan så I kan gå ind og tjekke den ud, hvis I ikke har set det. Men det var sådan set bare lige en hurtig lille snak. Lad os hoppe ind i det. Det her, det har været en meget interessant måned, så vi tager det fra en ende af, og så får vi at se, hvordan det er gået. Godt, det første vi har, det er den her Melor & Wachol, og det er der Simple Essential Hydrating Care. Det her, det er en hårmaske. Altså, jeg har nævnt det før, og jeg troede også, det var sådan indtil nu. Men jeg har nævnt før, at jeg er ikke sådan super god til at bruge hårmasker, fordi at mit hår, det generelt ikke er så tørt. Altså, jeg føler ikke lidt behovet for det, fordi jeg bruger hverken hårtør, eller glattejern, eller krøllejern, eller noget i mit hår. Jeg har dog fået glattejern i julegave, og jeg har brugt den to gange eller sådan noget. Også for lige at finde ud af, hvordan man bruger det, sådan når man laver de her fine krøllefald. Og der er mit hår spillet venligvis smultørt. Altså, jeg har brugt en heat protection spray, som man skal huske at gøre. Husk endelig at gøre det, så ikke skader sig over, det knækker i. Men der har jeg brugt den, og så tror jeg også, at det er på grund af vejret lige nu, fordi det begynder at blive koldere og koldere. Så mit hår, det er blevet en lille smule tørt. Bare en lille smule. Altså, lidt mere livsløs og lidt mere sådan, åh, hold op. Nå, ja. Sådan er, når man ikke lige får tjekket det hele efter her. Nå, men det, jeg var ved at nævne, inden jeg var ved at rive alt mit hår af, det var, at mit hår, det er blevet lidt mere sådan flat at se på, og lidt mere sådan livsløs. Så tænker jeg, vi prøver den her. Vi prøver den her. Og jeg må indrømme, jeg er ekstremt imponeret over, hvor god den her egentlig er. Ekstremt. Altså, den går virkelig ind og sådan frisker ens hår op og gør det mere sådan livligt igen. Den er så god. Altså, virkelig god. Jeg har dog ikke lige kigget ind til, hvor man kan få den hen. Der var en af mine følgere, der skrev til mig og spurgte, ved du, hvor man kan købe den? Jeg kan ikke finde den nogen steder. Jeg mener, jeg har ikke lige fået tjekket, men har jeg fået tjekket og fundet ud af det, så laver lige en skrivelse her, og så efterlader jeg linken nede i beskrivelsesboksen. Fordi jeg synes virkelig, den er god. Det er nok et produkt, jeg kommer til at købe igen. Den er virkelig god. Altså, den gjorde mit hår ekstremt blødt. Ekstremt blødt. Og så gjorde det også bare, at det så livligt ud, og det så bare så frisk og lækkert ud. Ligesom at komme ud fra frisøren, blev farvet og sådan noget. Det så virkelig godt ud, så ja. Og jeg synes faktisk, det har holdt sig rimelig godt. Altså, mit hår, det er blevet lidt mere tørt, men jeg synes ikke, det ser sådan tørt og flat ud på samme måde, som det plejer at gøre. Jeg synes virkelig, den er god. Jeg tror, det er en uges tid siden, jeg har brugt den, så ja. Den vil jeg helt klart anbefale. Den står til, og hvad var det, 37 kroner eller sådan noget. Ja, 37 kroner på 150 ml. Det er altså virkelig ikke en pris, der er til at knipse af. Godt, næste vi har, det er den her, og det er fra Benefit af. Det er deres Bad Girl Bang Mascara. Jeg ved det ikke rigtigt. Altså, jeg vil bare gerne kunne elske den. Som virkelig elske den, og bare tænke, det er den fantastisk mascara. Og det er den bedste, jeg har brugt. Men det synes jeg ikke. Jeg synes virkelig ikke, den er god. Og jeg tror, det er fordi formularen er meget våd. Ekstremt våd. Altså, jeg ved, nogle gange kan man få nogle mascara, hvor at produktet er lidt mere sådan tørt i det. Og andre, der er det bare vådt. Det her, det er simpelthen bare vådt. Altså, det er meget rodet at arbejde med. Det er en kæmpe børste, som I kan se. Altså, det er en børste, der gør det rigtig godt, men den holder bare så meget produkt ind imellem de her små spikes, der på. Jeg ved ikke, om I fornemmer det, men der er ligesom sådan nogle små, ja, det er hvad jeg mener. Men den holder simpelthen så meget på produktet, at det er fuldstændig rodet at arbejde med. Jeg oplever, at jeg er nødt til at skrabe produktet af på kanten af den her. Altså, den her tube, altså gør sådan her, for at føle, at jeg ikke får det her ud over det hele, fordi lige så snart jeg påført, som det er, så er den simpelthen rodet. Jeg ved ikke, om jeg fornemmer det, men der sidder ekstremt meget produkt her nu. Altså, jeg har lige skrabet alt det der af. Jeg synes ikke, den er god. Det synes jeg ikke. Jeg synes, den er våd, den er klumpet, og den roder meget, og den klatter også meget, hvis man ikke passer på. Jeg synes dog, at hvis jeg tager det af, og som påfører meget, meget lidt lag, så ser man faktisk ret fint ud.
Men påfører jeg for meget, så klumper de bare sammen, og så ligner det, at de har sådan nogle totale sådan spider og øjenvipper. Jeg ved, det edderkopsben og øjenvipper, lille andet. I ved, hvad jeg mener. Det er ikke den, jeg har på lige nu, fordi at, jeg synes faktisk, den, jeg har på lige nu, det er ikke en favorit, men er faktisk bedre end den der. Så ja, desværre. Den står til 230 kroner, så ja. Ej, der får en budstørrelse. Det er jo så bare en travel size. Jeg håber lidt, at jeg på et tidspunkt kan komme til at den. Det kan være, at den skal være lidt mere tør i formularen. Det bliver den jo over tiden, når den får noget luft og sådan noget, så bliver den jo lidt mere tør. Så jeg håber lidt, at det kan hjælpe på det. Det næste, vi har, det er den her kaninumsen. Ej, det er altså så blød. Det her, det er Fenrir Beauty, og det er deres Blush Powder Brush. Jeg kigger ned af, fordi mit papir er lige hernede. Men det er den her. Den er fantastisk. Altså, den er virkelig, virkelig god. Den er perfekt til at putte puder på med. Den er også god til at bronze med. Jeg synes virkelig, den er lækker. Altså, den er virkelig, virkelig god. Som I kan se, så er den også lidt beskidt. Det er, fordi jeg har brugt den. Selvfølgelig har jeg det. Det vil være mærkeligt at give en anden mens af noget, jeg ikke har brugt. Men jeg synes virkelig, den er god. Den står til 125. Helt klart pengene værd. Jeg synes virkelig, en god kvalitet. Og også bare, hårene falder ikke ud, og den klumper ikke, og altså den krasser ikke eller noget, den er virkelig lækker. Så den her vil jeg helt klart anbefale. Det næste produkt er også et produkt, jeg er super glad for, og det er den her. Det er fra Mancadaria, det er den her Lippy Love Lip Scrub Step 1. Og jeg mener om, jeg ved ikke lige, hvad Step 1 betyder, fordi jeg har ikke lige kigget på, hvad det egentlig betyder. Men jeg har lagt mærke til inde på en gruppe inde på Facebook, vi har forskellige grupper med goodiebox og sådan noget. Og der har jeg lagt mærke til, at nogen spørger, jeg har en Step 3, hvad betyder det? Tænker bare, er der mange forskellige steps, så giver jeg dem en, der så step 1. Så tænker jeg, nå, okay, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Har du nogen idé om det? Må du meget gerne smide noget under, om det gør en forskel at have step 1 eller step 3, eller step 2 eller step 5. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor mange steps der er, men jeg har i hvert fald step 1. Og det er den her super fine, faktisk sådan lidt halvgrove lip scrub her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme den, hvis jeg gør sådan her. Men der er sådan noget sukker skrub i, sådan så den er virkelig gået ind og spørger læberne. Den her. Hvis man kommer til at spise det med et uheld, smager faktisk relativt godt. Så kommer man til at lige at spise det, så sker der ikke noget ved det. Udover at den faktisk smager godt, så er den også virkelig lækker. Den går virkelig ind og spørger læberne, men ikke på sådan en hård måde, hvor man føler, at det sådan krasser i læberne. Samtidig med, så får man det lidt smule fugt. Der er nogen, der siger, at man skal tage den af, og andre har gjort det, eller den blive på. Jeg har prøvet at tage den af, som 5 minutter efter at skrubbe min læber. Men jeg har også prøvet at lade den blive på i 10 minutter. Jeg kunne godt se, at det her sukkerkorn forsvandt lidt, men det var ikke sådan noget, jeg tænkte, at det forsvinder helt sådan, så jeg ikke kan mærke dem. Så der er så, der trækker jeg den af, men jeg synes faktisk, den er rigtig fin. Der står til 160 kroner. Jeg synes, den er god, men jeg synes vitterlig ikke, at man skal betale 160 kroner for en lipskrub. Der er sukker i. Du kan selv lave den derhjemme. Så på trods af, at jeg synes, den er rigtig fin, så vil jeg simpelthen ikke opfordre til at købe den her til 160 kroner. Så ja, det var den. Godt, sidst men ikke mindst, så har vi den her. Det er fra Jobbe. Jeg har nogen, som kunne finde at udtale det her. Jeg har endda arbejdet med det mærke her, men ikke simpelthen kunne udtale det. Det er den her scrub mask, og det her det er en ret interessant maske. Det er en, du kan bruge på to måder. Du kan enten bruge det som en aktuel scrub, altså hvor du scrubber det ansigt og vasker den af, eller så kan du bruge det som en maske. Du putter den på i kvarter 20 minutter, og lader den virke, og tager den af. Jeg har valgt det sidste at bruge den som en maske, fordi jeg tænkte, det kunne være lækkert. Jeg overtaler den af Claus til det. Jeg har et billede af det. Hvis jeg får lov, så popper jeg lige den her. Hvis ikke, så får jeg bare et billede af mig med den her. Men den her, den er faktisk rigtig, rigtig god. Den er rigtig, rigtig god. Altså, det er en maske, som man kan mærke arbejder på huden, uden at det gør ondt. Og den er ikke ubehagelig. Den tør heller ikke huden ud sådan helt. Den tør huden lige en smule. Min hud, den er meget, meget skrøbelig igen. Så jeg får sådan lidt tør hud, så efter jeg brugte den her, kunne jeg godt mærke, okay, min hud har brug for lidt mere fugt end bare en almindelig lavcreme. Så det skal jeg bare gøre næste gang. Men jeg synes faktisk, den er rigtig god. Den har sådan en kølende effekt. Men det er ikke sådan noget, der gør ondt, og det sviger ikke eller noget. Det synes Claus også gengæld, det gjorde, men jeg tror, han har bare så tør hud, så det kan være, at det der, hvor han tænker, at det var det, han kunne mærke. Men den her er faktisk rigtig god. Den står til 198 kroner. Jeg synes faktisk ikke, det er værd, så jeg kunne faktisk godt finde på at betale lige knap 200 kroner, hvis jeg skulle købe den her. Hvis jeg blev tør for den her og skulle have den igen, så kunne jeg godt finde på at købe den 200. Jeg synes faktisk, den er ret lækker. Så gør jeg det, at jeg faktisk vælger bare én ting, jeg synes helt klart, at pengene er værd. Åh, den er bare så svær, fordi jeg synes virkelig, at den her hårmaske er lækker. Den er virkelig lækker. Men børsten er faktisk også god. Jeg tror ikke om hårmasken. Hårmasken, den synes jeg er ret lækker. Hvis du har mulighed for det, griv den. Hvis du ved, om du kan købe den, smid den meget gerne ned under.
Hvis du har den og ikke har brugt den og ikke vil have den, skriv til mig, så skal jeg nok købe den af dig. Kom, det var sådan set alt for den her video. Og hvis du prøver nogle af de her ting her, smid meget gerne ned, om du synes om den, kan du lide dem eller ikke kan lide dem, og hvor godt du kan lide dem eller ikke kan lide dem. Men det var sådan set alt. Jeg håber virkelig meget, I nød det, og hvis I gjorde, så må jeg meget gerne smide en thumbs up, det er, hvor man poster i retning. Glem ikke, jeg elsker jer, og så ses vi i næste video. Hej.